Og så vil jeg nemlig give ordet til Christina, som er fra Pluskontoret, og som også har været med i projektet. Tak for det. Og jeg har faktisk taget Christian, min kollega, med os, så vi kører den som en duet. Og jeg kan også sige, at vi havde rigtig mange Christina og Christian og den slags i projektet. Det kunne være en hel gruppe. Ja. Det var virkelig dejligt. Christine havde vi også. Og meget forvirrende også samtidig. Ja. Ja. Men tusind tak for invitationen. Det skyldte vi os jo at sige ja tak til, fordi det er så vigtigt, at vi vidensdeler på tværs af branchen, og det vil vi rigtig gerne bidrage til. Og der er Værdibyg jo et fantastisk godt eksempel på, hvordan det kan effektueres på en struktureret og rigtig god måde. Vi var rigtig meget glæde af på tegnestolen. Kan den virke? Ja. Hej. Jo, nu kom den. Yes. Godt. Jamen, mit navn er Christina Fabricius, og jeg er fagleder for bæredygtighed til Pluskontoret Arkitekter. Og Christian er bæredygtig specialist, og vi sidder og arbejder tæt sammen omkring tegnestuen, sådan særligt bæredygtige projekter. Men derudover projekterer vi også begge, så vi er sådan ret med i implementeringen af projekterne. Og Pluskontoret er en selvstændig ejet virksomhed med 30 år på bagen, og vi sidder inde i det centrale Aarhus, og er en god blanding af arkitekter og konstruktører, og vi har også et par ingeniører ansat, byggeledere og det løse. Vi arbejder inden for de her fire hovedområder, bolig, børn, læring og erhverv, og har altid fokus på bæredygtighed og proces. Og så laver vi bygherrerådgivning, nybygrenovering, og så har vi også landskabsarkitekter. Så vi favner sådan set relativt bredt. I forhold til bæredygtighed, jamen, så har vi ligesom sådan en formel tilgang, eller hvad man skal sige, hvor vi har formuleret nogle nøglebegreber, og det har vi også inden for proces og arkitektur. Så har vi et par udviklingsprojekter i gang omkring særligt bæredygtige løsninger. Så er vi i gang med at ansøge om en erhvervs-PhD, hvor vi ønsker at ligesom skærpe fokus på drift og vedligehold af bæredygtige løsninger. Så den håber vi rigtig meget går igennem, for det er noget, vi er meget optaget af, særligt i forbindelse med vores renoveringsprojekter. Så har vi tonsvis af bæredygtige eller materialer med særligt bæredygtige profil inde på tegnestuen, som vi går og kigger på og rører ved og bliver inspireret af hver dag. Og i direkte forlængelse af, kan man sige, snakken fra før, så er risikohåndtering jo ikke noget nyt. Det er jo noget, vi altid gør i vores projekter. Så på den måde, så er det så et nyt lag, der kommer til med de her bæredygtige løsninger. Altså vi skal måske se lidt bredere end gipsen, som vi er vant til at håndtere, men det kræver, at man går lidt mere dybdegående til værks lidt tidligere og kigger lidt bredere, når det er nogle nye løsninger. Så man kan sige, i forhold til risikohåndtering, jamen så indsamler vi jo den relevante information, der er tilgængelig så tidligt som muligt. Og det fastholder vi og detaljerer i den her risikolog, som vi så præsenterer for vores bygherre, som kan træffe beslutninger på baggrund af det ind i projektet. Og det er jo fuldstændig samme, altså nu er det forenklet sat op, men altså fuldstændig samme proces, der gør sig gældende i forhold til bæredygtige materialer. Så har vi taget denne her med, som I garanteret har set milliard gange før, som jo er det her paradoks, der er i et klassisk projektforløb, hvor vi indledningsvis har rigtig mange muligheder, men vi ved ikke ret meget. Og når vi så kommer lidt længere hen af i forløbet, jamen så har vi ligesom truffet alle de vigtige beslutninger for projektet. Men vi er også blevet rigtig, rigtig meget klogere, og man har måske svært ved at implementere den viden, vi har fået ned i projektet, fordi der er så mange ting, der så er låst fast. Og når man gerne vil implementere nogle særligt bæredygtige løsninger, så er vi bare nødt til at få den her videnskurve skubbet lidt op helt indledningsvis, sådan at vi får prioriteret at fylde noget viden ind i projektet tidligere. Og der kan man jo blive inspireret af publikationen, hvor der er rigtig mange konkrete eksempler på, hvad det er for nogle foranalyser, man kan lave. Bare sådan lige for at nævne et par stykker, så er de her kapacitets- og behovsanalyser jo mega vigtige. Altså, skal vi overhovedet bygge noget, er jo det helt store spørgsmål, eller kan vi bruge nogle eksisterende kvadratmeter ved at rykke rundt og omdisponere og måske lave nogle mindre ombygninger. Så det er jo sådan det helt store indledende spørgsmål. Det kan også være, at man har behov for at lave nogle
byggetekniske analyser af, hvis man gerne vil prøve en ny løsning af, så kan man indledningsvis undersøge, jamen, kan det overhovedet det, vi gerne vil have, det skal kunne. Og så kan man få rigtig meget ud af at gå lidt mere detaljeret til værks med de geotekniske undersøgelser, miljøundersøgelser på det sted, hvor man gerne vil bygge, før man ikke spilder en masse CO2 og kroner ved at bygge på en grund, der slet ikke egner sig til at blive bygget på. Ja, og så hvis man lige skulle nævne en sidste, så er der jo det her med at få afsat noget ekstra tid og økonomi i de indledende faser. Fordi det der, det sker jo ikke af sig selv i et klassisk projektforløb. Der er man bare nødt til at prioritere og afsætte noget tid til de her indledende analyser. Og det kan jo være som noget, nogle bygherreorganisationer selv kan klare, men det er også noget, man kan få noget hjælp til indledningsvis og få afdækket nogle af de her ting, så man får truffet de gode beslutninger så tidligt som muligt i projektet, mens vi stadigvæk har masser af handlerum. Ja, og vi er jo også blevet bedt om at tage et par eksempler med, så det er sådan meget hands-on, kan man sige, et projekt, vi lige har startet op i en lille by vest for Aarhus, en ny daginstitution, der skal bygges derude. Og der har vi ret bevidst tidligt lavet de her klimaanalyser på grundvand, ekstrem regn, topografiske analyser osv., for at finde ud af på den her ret store grund, jamen, hvor ligger huset bedst, sådan at vi ikke kommer til at spænde ben for os selv ved at lægge huset uhensigtsmæssigt på grunden. Og den beslutning tog vi sådan set allerede inden vi begyndte at gå ned i, hvordan skal det hele indrettes. Men vi kunne bare se på det sted, at der skulle huset ligesom bare ligge. Og derudover så kan vi med den placering også sikre, at der opnås jordbalancer, det vil sige, at der skal ikke spildes en masse CO2 og kroner ved at køre jord væk og tilføre nyt. Men, og der ligger bare rigtig meget i de her indledende analyser med, så man får truffet de her gode beslutninger. Det er altid svært at lave om, når man først har lagt sig fast på et dispositionsforslag og kommer længere hen. Så det er sådan meget hands-on eksempel på noget, vi er i gang med lige nu. Et andet eksempel, også et projekt, et daginstitutionsprojekt, hvor vi godt kunne, det er en totalrådgivning, vi kunne godt tænke os at undersøge muligheden for at bruge skruefundamenter, fordi vi synes, at projektets størrelse og udformningen egentlig bare egnede sig ret godt til at kunne teste det af. Det er jo noget, vi godt har kunne tænke os at prøve længe. Så det undersøger vi så i teamet og finder ud af, at jordbunden på den grund bare ikke egner sig til skruefundamenter. Det er en alt for stor risiko at løbe. Og så havde vi sådan en fælles refleksion på tegnestuen. Hvad nu, hvis man havde lavet de analyser inden, hvis man nu tidligt havde vidst, det her projekt er ikke kæmpestort, vi vil gerne prøve at bygge det på skruefundamenter. Og så havde man fundet grunden ud fra det ønske eller den vision. Men det kræver jo så, at man tidligt får formuleret de her bæredygtighedsvisioner, for man kan vide, at det er det, man skal undersøge. Så det er det der med at få fyldt noget viden ind så tidligt som muligt i projektet, mens man stadigvæk har mulighed for at træffe nogle af de her store beslutninger. Og som rådgiver, der arbejder vi jo under nogle rammevilkår, og nu er det er også de to eller de tre formuleringer, der er nævnt i vejledningen her, men i forhold til ABR, er vi jo forpligtet til som rådgiver, og hvis rådgiverens projekt indebærer anvendelse af metoder og materialer, der ikke er gennemprøvet, skal rådgiveren skriftligt oplyse bykernen om det og eventuelle risici derved. Så vi er jo fuldstændig forpligtet til at lave den her risikoanalyse i vores projekter, også på bæredygtige materialer. Og derudover så er det jo YBL, vi også rigtig tit arbejder under, og der er risikoanalyse jo også nævnt, og der vil de her bæredygtige løsninger, nye bæredygtige løsninger, komme ind som en fuldstændig integreret del af den risikoanalyse, vi i forvejen laver. Og en måde, man kan skyde sådan en risikoanalyse rigtig godt fra start af, det er jo med den her tværfaglige risikoworkshop, hvor vi tidligt samler input fra så mange relevante parter som overhovedet muligt. Nu er der bare nævnt nogle stykker, men det kan også være, at der er nogle andre, der burde komme med her. Men altså, det er jo arkitekt, ingeniør, eventuelt en producent, hvis der er noget særligt, man har lyst til at gøre, noget særligt nyt, som en producent nok er den, der måske har den største viden om. Så kan der være noget jura, der er relevant at trække ind. En entreprenør, hvis man kan få dem tidligt på banen, så er det jo også bare en kæmpe gevinst ind i projektet.
og så selvfølgelig, bygherren, som hvor man ligesom i fællesskab får belyst, hvilke risikobehæftede forhold, der kan gøre sig gældende i et konkret projekt. Og så lige for at nævne nogle gode råd til sådan et møde eller workshop, eller hvilket format man nu end kører det i, så er timingen fuldstændig essentiel, for hvis ikke man ved lidt om projektet, så giver det ikke mening at lave sådan en øvelse. Og man skal heller ikke for langt hen, fordi så har vi truffet alle de beslutninger, vi så ikke rigtig kan gøre noget ved. Så kan man jo overveje, om man skal stille nogle krav til, hvordan sådan en workshop den skal prioriteres, altså hvem skal man stille med, og hvad forpligter man sig egentlig til, når man tager sådan en opgave på sig. Og så er det jo bare vigtigt, at der stiller nogle velforberedte mødedeltagere op, som også har noget beslutningsmandat, sådan at man ikke hele tiden skal tilbage og tjekke af, men at man kan få truffet nogle beslutninger på sådan et møde, hvor man ligesom alle sammen kan bidrage med noget hver især. Og så er det jo bare vigtigt, at man har den her åbne dialog, hvor der er stor respekt for, hvad det er, de andre står med af udfordringer. Og hvor man også bør være åben over for, at man ikke selv ved alt. Altså det er man jo nødt til for at kunne sætte sig ind i den anden sted. Og så skal man bare virkelig gøre sig umage med at sætte sig ind i hinandens udfordringer. Ellers så kan man ikke lave den her risikoanalyse godt. Yes, og den her risikolog her, den her laver vi jo for at præcisere beslutninger på et oplyst grundlag. Den for os rådgiver, vi arbejder også i forskellige faser og inden på vores arbejdsplads. Nogle arbejder tidligt, nogle arbejder lidt senere, nogle kommer lidt senere ind på projekterne. Så den vil være det styrende værktøj, der kan afklare de her risici og eventuelle løsninger i projektet. Men den vil også være med til at kunne fordele noget ansvar, fordi som rådgiver så har vi jo noget ansvar, men vi har også noget ansvar, vi ligesom skal sende videre en gang imellem. Og det kunne i princippet også, det kunne jo også være til bygherre. Så det skal vi jo især være ekstra opmærksom på med de aftale grundlag, vi ligesom er under. Og nu var Christina lige inde på de her forskellige interessenter, vi har fra cirklen her. Og for os som rådgiver, så kræver det også, hvis vi har ligesom teten på den her, det er, at vi kan trække de forskellige interessenter ind på de helt rigtige tidspunkter. Og det er især faktisk, sidst jeg kiggede på her, det var den her, hvornår skal handlingerne finde sted? Og det er jo, projekter de er jo langvarige, og hvornår de forskellige skal på, det kan vi ligesom afklare her. Især nu hvor vi lige har haft bygherre på, så har vi også rigtig tit noget med, fordi vi arbejder rigtig meget med offentlige byggerier og semi-offentlige byggerier, så har vi nogle bygherrer og nogle organisationer, som har utrolig meget viden, og som har utrolig meget bagland, som vi kan trække på os. Og det er i hvert fald noget, vi også er opmærksom på i vores projekter. Egentlig lige det sidste, jeg har til den her, det er lige det her med de her tidspunkter, når det skal afsted. Det hænger også lidt sammen med de her handlinger her, fordi at når vi får projekterne, så får vi dem jo nogle gange relativt tidligt, men det er her, vi allerede lægger trædestenene til, når vi kommer i udførslen. Så vi er ops på det i vores udbudsprojekter, eller hvordan projekter nu skal udføres. Ikke? Hvis vi trykker en gang. vi arbejder også med den her, hvor vi ligesom sætter nogle, hvor vi ligesom har flere, hvor vi ligesom har flere punkter med, og det kunne blandt andet være det her udspecificering af risikoområder. Det her risikoniveauet, hvor stor er risikoen, den har vi været inde over med de her post-its, og så eventuelt kapitalisering af de risiko, for at give bygherre den rette vejledning. Yes. Ja, lige i forhold til det her risiko her, så her sidder vi jo også rigtig tit med de her risikobehæftede forhold ved vores almene bygherre. Og det er altid sådan en lidt en sjov hen, fordi hvad har man med, og hvad har man ikke med? Og lige nu her, der har vi ret stor fokus på, at når der er nogle af de her bæredygtige løsninger, så er det en måde at ligesom at få ansvaret videre over på bygherre, så bygherre ved, at der er noget, der han skal tage stilling til. Og det ikke kommer som en overraskelse senere hen om 20 år. Ja. Og det er også i forhold til forsikring og sådan noget. Og man kan sige, der er jo en halv million almene boliger i det her land, og så ligger jo kæmpe potentiale i at kunne
gøre noget der, rykke noget der, men det er også, altså, der er også bare nogle rammer, der gør det svært at prøve nogle nye ting af, blandt andet sådan det her. Ja, og i øvrigt, når man står og snakker det her, så kan sådan et risikofaktor, det kan nogle gange det kan lidt lyde som en hemsko jo også, men det er jo i princippet en italesættelse af de udfordringer og løsninger, man laver. Ja, det her projekt her, det er et eksempel, hvor vi ligesom har oplyst, eller hvis jeg lige groft kan fortælle om, det er et byggeri oppe i Vesthimmerland, hvor vi skal genbruge bygningsdelene fra en skole og lave et nyt administrationsbygning ude nær en genbrugsplads. Og der er ligesom for at den her risikolog, for man ligesom har brugt den ordentligt, så har man lavet de her tre forskellige scenarier til, hvordan man kan bruge den her gamle bygning. Det er en gammel skole. Og så er bygherren informeret om, hvad de forskellige scenarier de kan. Der har været det bedste scenarie, det var at ligesom tage bygningen en til en og genbruge så mange af de bygningsdele og vægge og konstruktioner som muligt. Og der har vi så sat nogle CO2-udledninger på de forskellige scenarier. Og så har bygherren haft mulighed for at vælge den, han synes, der gav mest mening for ham, eller så valgt den bedste, og som er at genbruge så mange af bygningsdelene som muligt. Jeg vil sige, at grunden til, at bestyrelsen kunne træffe den her beslutning, var så, at vi havde redegjort fuldstændig tydeligt for, hvem der har ansvaret for hvad, og hvad det havde økonomiske konsekvenser, hvem det ene frem for det andet. Så det var bare sådan en god historie, og en tidlig belysning af risici over for beslutningstagerne var med til at træffe en god beslutning. Ja. Jo, og i øvrigt også bygherres viden omkring, hvilke projekter der er til nedrivning i området. Det er jo en kæmpe gave til sådan et projekt. Ja. Og yes. Og ja, det var Christina jo inde på her, at hvis vi ligesom arbejder med det her fortsat, så kan vi få den her videnskurve rykket højere op i de indledende faser. Kan få flere af de her gode tilfældigheder. Ja. Tror, mere, men jeg det. Det. Ja. Ja. Tusind tak, Christina. Christina. Er der nogen spørgsmål? Ja, Rita. Jeg gentager lige spørgsmålet, fordi jeg tror ikke, de kan høre det ude bagved. Det var i forhold til jeres eksempel med skolen, og der hvor de besluttede sådan set at genbruge så meget af konstruktionerne som muligt. Og spørgsmålet går på, er det en anden proces? Har der været andre aktører, andre vidensaktører med indover for at kvalificere den her beslutning? Ja, det har der. Vi har haft en medlemmer med tidligt ude at se byggeriet og lave en vurdering af, om det her kan lade sig gøre ud fra de byggetekniske principper, som bygningen er opført med. Og det har selvfølgelig også givet en god ballast til beslutningen. Ja. Og en meget proaktiv også ingeniør, som også har været inde og se på statikken og hvorledes man kan tage et elementbyggeri, som er 20 år gammelt, til at ligesom skilte det og samle det igen, og så skal samlingerne kunne holde måske efter nogle andre normer. Altså på den måde, så har vi jo været langt tidligere i gang med nogle af de undersøgelser og kvalificeringer, som normalt ligger længere hen i projektforløbet. Og det har der så også været afsat tiden til. Ellers havde det ikke kunnet lade sig gøre, kan man sige, og så havde man heller ikke kunnet træffe den beslutning. Godt. Ingen spørgsmål online lige umiddelbart. Så siger vi lige tusind tak igen.